Hvad så, og velkommen tilbage. Så er det blevet mandag. Den her gang, der synes jeg, vi skal over i noget andet. Der bliver det ikke en trailer for en film. Der bliver simpelthen en trailer for et spil. Og det her, vi skal se på i dag, det er Hogwarts Legacy. Den nye, hvad kan man sige, Harry Potter-spil. Det er ikke... Det foregår på Hogwarts. Mange ting er, hvad kan man sige, man kan genkende det og sådan noget. Men det er ikke sådan noget at gøre med... med Harry Potter som sådan. Det er bare verden, men er bare en anden karakter og sådan noget der. Men lad os se den sammen, og så synes jeg, at vi skal snakke om den undervejs. For det tænker jeg, det kunne vi da godt lige finde på at gøre. Så, men se med her. Den er, vi kender Hogwarts. Prøv lige at se grafikken, mand. Shit. Og der har vi jo simpelthen bare handlen, som alle mennesker bare gerne vil have lov til at være i. Også mig. Fordi det er bare, det er sådan en fed hal. Kan se dog, den er lavet en lille smule om i forhold til det hele, men filmene og sådan noget der. Men ellers så ser det faktisk meget rigtigt ud. Det ser mere godt ud. Det ser virkelig detaljeret ud. Jeg skal så meget selv have det. Det bliver jeg nødt til. Så, og hvis der er nogen, der ikke ved, hvor man kan få det henne, så kan man købe det i Elgiganten. Så kan vente og skal Elgiganten. Vi ser videre. Oh, ja. Fordelingshatten. Ej, så er det botanik. Hvad så? Er også... Jeg vil lige at se dem en gang, de der øjne der. Og der er boing. Den vil jeg altså heller ikke kunne stå for. Det vil jeg altså virkelig ikke. Men det ser jo mega fedt ud. Altså, der er bare... Der mangler ikke noget i den her. Men vi kigger videre. Okay. Sådan. Oha, det er lige... Åh, det er dementorerne. Hvis I så en mur, der gjorde det der som lige før, skal I nok ikke have taget det ekstra shot. Det er helt sikkert. Shit, mand. Det bliver fedt. Ja, kom lige ind, mand. Vi har bare suget ind. Shit, det bliver godt. Og drage. Shit, hvor bliver det badass, det gør. Og det fedeste er jo, at man kan jo spille sammen. Det er jo et online-spil, ikke også? Jeg tror også, man kan spille noget story. Men det er jo et online-spil, hvor, som man selv siger, hvor man får venner og ligesom bygger sit eget. Og det er det, jeg glæder mig mega meget til at spille. Fordi det der med at bare have sit eget og kunne selv forme sin fremtid på skolen, hvor det er fuldstændig fedt. De timer, de magier, man kan komme til at lave, det kommer til at blive for vildt. Altså virkelig. Det er sådan noget, der bare når man kommer hjem fra arbejde. Ikke noget at træne, det er bare gaming, gaming, gaming. Fuldstændig. Men hvis jeg skulle rate den her fra, lad os sige, 1 til 10, jamen så ligger det her spil i hvert fald på en 10'er. Det gør det virkelig. Jeg ser så meget frem til det, og jeg tror, at
Der er rigtig, rigtig mange, der kan få glæde af det her spil her, og prøve at opleve nogle andre ting. Fordi det spil her, det skiller sig jo lidt ud jo, som ikke bare er skydespil eller GTA eller sådan noget andet. Det er jo sådan en helt, det er jo en magiverden, vi er inde i her. Så jeg synes, jeg er vildt fedt. Så det ligger helt klart på en 10'er. Men køb det, fordi jeg skal nemlig også selv have det, så det kan være, at vi kunne finde hinanden. Så, men det er utrolig fedt spil, utrolig fedt spil. Så det kan jeg glæder mig som lille barn. Så, men ja, men det var faktisk det, hvad jeg havde om det her Harry Potter, Hogwarts Legacy Harry Potter. Men shit, jeg er fuldstændig ops på det her spil. Men hold om min kanal, og så kan det være, at jeg lige fyrer noget mere ind her i løbet af de kommende dage her. Men ha' det godt, og pas på jer selv, til vi ses igen. Hej hej.